Ja, ugens ord til os i dag, det skal være fastelavn. Fastelavn, det er jo den højtid, vi har lige her omkring os i de her dage. Og fastelavn indrømmer en masse spændende kultur, traditioner fra ældre tid, men det var jo også det, vi kan opleve i søndagens tekst. Og så er der lavet en herlig salme, nummer 29 i den danske salmebog, og den synes jeg, vi lige skal høre i fællesskab først, for at lige at få fundet ud af det der med Jesus og Gud og Helligånden. Prøv at tænke over det, der er tre vers i salmen. Salmen, spænd over os dit himmelssejl, hvor det er Lasse Toft Eriksen, der er vores organist, og Jakob Harsbo, der har sunget til. Og det er jo den treenige Gud, vi taler om i kristendommen, som vi jo læser om i Bibelen, hvor vi hører om på søndag, hvordan Jesus kommer ud og skal døbes. Og det er så ved Johannes Døberen, der faktisk mener, at det er Jesus, der skal døbe Johannes. Men Jesus holder hårdt på, at det er den rigtige måde, at det er Jesus, der skal døbes med vand af Johannes. Og i det øjeblik, hvor Jesus bliver døbt, der åbner himlen sig, og ligesom en due kommer til jorden ned over Jesus. På samme måde er det altså, at Gud sender sin ånd ned over Jesus. Og hvad sker der så lige efter dåben, hvis vi holder fast i Matthæus evangeliet? Det skal vi ikke høre om til søndagens tekst, men der er det, at Jesus tager ud i ørkenen og er der i 40-20 dage. Han bliver udfordret af djævlen tre gange undervejs. Han overvinder det. Han begynder, da de 40 dage er slut, og hans faste, hvad gør han så? Så opsøger han nogle ganske almindelige mennesker. Han opsøger nemlig fiskere som de første og spørger, om de vil være hans disciple og apostle. Det er altså indledningen til det med de 40 dage, vi starter på her i fastelavns søndag. Og i gamle dage var det en stor festdag. Man byttede lidt rundt på rollerne. De almindelige folk, der måske ikke gik pænt klædt til hverdag, de fik lov til at klæde sig ud og holde festligheder osv. Man mødtes, og faktisk er der også historier om, hvordan at, man piskede hinanden, fordi man vil jage ondskaben ud. Det er deraf, vi har traditionen med
fastelavnsris. I dag er det jo nok lidt mere humant, at børnene de kan finde på at gøre ved deres forældre, når de gerne vil have dem op søndag morgen. Det var også i fastelavn, at man fik de sidste gode måltider. Man kaldte det ligefrem flæskesøndag, og så fik man rester flæskemandag. Hvide tirsdag refererede til, at det var sidste dag, man fik det hvide brød i de 40 inden påsken. Og så kalder vi det aske onsdag, onsdagen efter fastelavn. Og det var tegnet på, at man jo var forgængelig, og man skulle dø, at man kom hen i kirken, og man fik tegnet et kors i panden med aske, og derfor navnet aske onsdag. Det, jeg synes, der er vigtigt at holde fast i fasten, det er, at vi siger til hinanden, nu har det gået rigtig godt siden jul. Rigtig mange har været bekymrede. Nogle har også været udsat for slemme ting her i vores coronaår. Men vi kan være stille sammen. Vi kan tænke på, hvad er det for noget, det med faste? Det er jo at undvære nogle ting. Og der kan vi jo sige, at der er vi virkelig blevet prøvet i de her uger. Og jeg tror også, at vi kan glæde os til, som statsministeren jo lovede os i nytårstalen, at der er en åbning på vej, når vi nærmer os påske. Men altså, jeg håber, I alle sammen vil tænke lidt på, hvordan vi kan gøre det i fasten. Folkekirkens Nødhjælp laver sovneindsamling 14. marts. Det er også et sted, hvor vi kan give en lille skæv eller større, hvis vi synes, det er værd at støtte verdens fattige. Og sådan kan vi hver for sig hjemme i familien diskutere. Men hvis du er sammen med nogen i dag, så synes jeg, det også ville være en god idé at prøve at dele de fastelavnsoplevelser, I hver for sig har haft, og hvordan I har markeret det der med fasten. Fordi vi er rigtig kede af, at vi i kirken i år ikke kan slå katten af tynden på normal vis med vores drengekor, vores FDF og grønlandske børn og hvem der er. Men nu prøver vi noget virtuelt, så prøv at kigge med der, hvis du kan nå det på søndag fra 11 til 12, hvor vi holder virtuel fastelavn. Rigtig god fastelavn, fest og faste til jer alle. Tak for nu.